Jeg så forleden i fjernsynet en udsendelse om nogen, som dykkede dybt ned i havet, hvor der var en masse flotte fisk. Jamen altså, Lotte, vi har da ikke noget dykkerudstyr og alt det andet, som man skal... Det er jo heller ikke det, jeg mener, Søren. Hvad med at have en guldfisk i et akvarium? Ja, yeah, og så kan der være et lille skibsvrag, og en skattekiste, og nogle muslingeskaller, sten og sand, og måske et par planter, og så skal der også være... Ja, husk nu lige, der skal også være plads til fisken, Søren. Så mange kæledyr, så tag og giv mig et råd. Vi så en masse tørre, så skal vi finde en, der er våd. Guldfisk, guldfisk, er smukke gyldne småfisk. Svømmer rundt og bor i det klare vand. De er slet ikke tørfisk. En guldfisk er ikke rigtig guld. Den er orange med en plet. Fisk, det er et dyr, og ikke en fiskeret. Guldfisk, guldfisk, er smukke gyldne småfisk. De svømmer rundt og bor i det klare vand. De er slet ikke tørfisk. Guldfisk har en hjerne, som er mindre end en lille bitte ært. Så spørger en guldfisk, hvad hedder du? Det har de slet ikke lært. Guldfisk, guldfisk, er smukke gyldne småfisk. Svømmer rundt og bor i det klare vand. De er slet ikke tørfisk. Guldfisk, guldfisk, er smukke gyldne småfisk. De svømmer rundt og bor i det klare vand. De er slet ikke tørfisk.